skal jeg langt stå derfra. Og Shadow, fuck, hvis det er gode, så er vi tabt. Hvad fanden? Okay, der er en retipal er så dårlig, så det kan vi godt i hvert fald. Nej, Thomas, du er ikke for meget bøster. Hvad det er, vi skal gå retipal, vi skal burst retipal, så han det kommer an på, hvis han ikke vil nå at spille sin paller, så er han rigtig dårlig. Jeg synes, vi skal tage Shadow Priesten, fordi så slipper vi af med... Jeg synes, vi skal dele det op, så vi tager en hver. Det jeg tager Palla. Det synes jeg er en rigtig dårlig idé. Ja. Alle på elementet, fordi de har ingen defensives. Ja, nej, alle på Shadow, de har heller ikke nogen. Jo, Shadow har en shield. Sjovt nok power and shield of renewer. Shadow, Lukas, så lige op. Shadow, de har rigtig meget crowd control. Det vil vi altså gerne af med rigtig hurtigt. Ja, fordi hvad det hedder, hvis det er alle mod en Shadow, hvad det hedder, så kan han bare bruge mind controller, som en færdig. Ja, og han kan lave fire af mulighederne til det. Skal vi ikke tage Priesten? Præsten, jo. Det var også det, jeg sagde, men sagde ikke. Præsten er Brunjesep. Du kommer her. På plads. Hello, motherfucker. Jeg har præsten her. Det har jeg også. Han er allerede boblet, what the fuck? Nej, det er Palang, der boblede ham. What the fuck? Ja, det tænker jeg altså også. Du må nok være fail-boble. It was a misunderstanding. It was a misunderstanding. Dude, I didn't mean it. Seriously. En eller anden kom her. I didn't mean it. Paulista. Jeg popper alt. Jeg popper også alt. Eller noget. Det er så nede, man kan ikke bruge Army of Death i arenaer. Sådan. Priesten dør. Priesten er næsten død. Det er til, hvis vi skal. Og Victor er ved at dø. Jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det. Nej, men det kan jeg godt selv gøre. Jeg ved. Paulista er død. Sådan. Palle vil jeg nok sige. Ja, men jeg har... Ja, Palle. Hvis jeg tager Palle ind, så tager jeg ham der. Og nu dør jeg. Jeg er der. Jeg er der, Victor. Løb. Okay. Nej, jeg døde til shamanen. Når shamanen kommer, når Palan kommer langt ned, så stunner jeg ham. Kom så, Palla. Jeg stunner Palla. Det var en, og... Skønner. I vil med til at dræbe ham. Han healer. Shamanen er i healing-ting. Det er når han mister altid en mander på det. Ja, men nej, han er bare healer. Nej, han er elemental. Åh, oh, ja. Åh, jeg er det der hyppelige... Nu dør. Jeg er frøet. Hello, motherfucker. Boom! Nå, det kunne du vist ikke få lov til. Sådan der, så mangler I kun kokos. Undskyld, jeg brugte Dancing Room Weapon på, og jeg stunner. På Palle, på samme mand. Stå for, jeg danser. Hey, jeg skal ned og danse sammen her. Lukas, du bliver også lige nødt til at dræbe ham, ikke? Jeg har silence og healing surge. Åh, det gjorde du bare ikke, det der. Bop dem blank. Han kommer tilbage. Og jeg kommer over til ham. Og jeg kommer over. Jeg hopper. Og jeg får killet. Nej. Og hvad? Jeg fik 2 kills. Fucking kill, altså. Jesus, mand. Men drenge, I skal bare lige vide noget. De fokuserer mig hele tiden. Ja, hvad kan vi gøre ved det? Gruble. Knik. Hvis du ikke havde haft den der shaman der, så havde du overlevet. Og sådan. Knu, mand. Application refresh. En på hver. Det er en affli. Okay, hvis I to går på elementet, så går jeg på affliction. Ja, applikationen først. Nej, elemental først, og så applikation. Altså, jamen, hvis I to tager ham, så tager jeg Warlocken. Men vi skal holde Rogan væk fra Victor på en eller anden måde. Det er lige meget. Ja, lige meget. Jeg har masser. We're just mixing it. Hey, Shark, giver du ikke nord på din nye guitar? Ja. Not right now. Hvad sker der? Hvor er det hen? De backstabber en af os alle sammen. My body, my anus is ready. My body. Hvorfor klipper Victor? Klipper mig. Skal du se, jeg sagde sept lige da det skete, fordi jeg så skete. Nej! Oh fuck, de kommer! Hvem tog vi egentlig? Det ved jeg ikke. I to går på Warlocken, eller ikke på Warlocken. Jeg går på Warlocken, hedder det. Jeg kan ikke komme ind til ham.
Jeg zapper af mod hele tiden. Olof, han er næsten allerede død, mand. Shit, mand. Oh, jeg har lige angrebet forkert hele tiden. Olof er død. Okay, hvor er jeg? Jamen, jeg er også snart død. Jeg pushede dig. Det passer vel nok. Oh, Levik, så jeg har dig. Got your back, bro. Hvor er du henne? Og du er ikke deroppe, hvor er det? Hekst. Hexmand, nu er død. Jeg er frø. Nej! Løb! Victor, du løb jo slet ikke, du stod i vores. Nej, men det kunne jeg... Ja, jeg er spilkastet. Hallo! Men I har alligevel vundet, I har nemlig Wiffers. Har du ikke lært at multitaske? Nej. Heal op. Nej. Stop med at slå på mig, dit bøs. Gør jeg bare sådan her, så kan du ikke ramme mig. Nej. Jeg er slået. Stop så! Kom nu, Jarvis. Jarvis, go down. Jarvis, go down. Åh, KS alligevel. Lige meget. Kom her. Han er en... Surprise, motherfucker. Kom til papa. Hvorfor er han sådan... det var godt lavet det der, guys. Ja. Jeg har lavet mest damage. Eller næsten mest damage. Selvom jeg døde allerførst. Bært. Det var fandme lækkert, det der drengene. Det kunne faktisk godt være, at jeg skulle prøve at gå application. Ja. Skal jeg prøve det? Hey, prøv lige at høre noget. Sej gnu. Hvorfor er det egentlig hele tiden, du siger gnu? Hvad skulle jeg ellers sige? Du siger... tissemand. Det er faktisk min mor er, min mor er faktisk en gnu, ikke? Så jeg er faktisk rimelig fornærmet, at de snakker sådan om dem. Okay, men jeg må faktisk ikke mobbe folk, der hedder gnu. Nå, det er nok. De skal heller ikke mobbe folk, der briller. Oh my god, blæstorm, jeg blæstormer, drenge! Det er flot, du kan finde ud af worldwinde. Det lægger bare lidt hen. Fuck, den bliver bare ved, det bugger jeg. Blæstormer og alt muligt. Hvad har jeg det? Drenge, kom lige. Kom nu, vi skal ungne og punge den lidt. Jeg er ikke helt klar. Skød. Nu er vi altså i gang med hende. Og vi er kun mod to. Vi kunne vinde over dem. Og fuck, det er to sammen. Skal bare ham den gode. Hvis I går bare ham den gode, går jeg bare ham den dårlige. Okay, drenge. Hvorfor skal du altid tage den gode, egentlig? Det er fordi, at hvis I to går ham den gode, så kan det være, at vi kunne få dræbt ham. Fordi det er sikkert ham, der kommer til at pone os. Ja, okay. Han er allerede død, ham der den gode. Jeg giver mig kæm mere skade her. Jeg næsten dræbt ham der den gode. Ja, jeg får resten, jeg har gået frost. Jeg har bare fået big kills, drenge. Og jeg har bare dealet mest damage. Jeg har dealet dobbelt så meget damage, som alle på hele banen. Nej, jeg har bare dealet mere damage, end alle på banen. Total nørd. Fordi jeg kridtede 100.000 med Chaos Ball.